Når man ser på dansk politik og dansk politiks historie siden 2. verdenskrig, så har vi en ret interessant udvikling med hensyn til, hvem det er, der har haft regeringsmagten. Det er nemlig sådan, at hvis man ser på perioden fra 1945, hvor 2. verdenskrig sluttede, og frem til 1982, så har vi faktisk haft socialdemokratiske statsministre i Danmark i ca. 75% af tiden. Socialdemokraterne var meget dominerende. Der var kun nogle få borgerlige parenteser under Erik Eriksen i starten af 50'erne, under Hilmar Baunsgaard i slutningen af 60'erne og under Knud Christensen lige efter krigen. Og så Poul Hartling et års tid i midten af 70'erne. Men ellers så har vi haft socialdemokratiske regeringer i 75% af tiden frem til 1982. Derimod ser det helt anderledes ud, når man ser på perioden efter 1982 og frem til 2010. Der har vi kun haft socialdemokratiske statsministre i ca. 25-30% af tiden. Og det er jo en markant forskel. Så derfor bliver det jo interessant at spørge sig selv, hvordan kan det være? Er danskerne generelt blevet mere højreorienterede? Er danskerne generelt blevet mere borgerlige? Eller er der andre grunde til, at vi har set et tilsyneladende ryk mod højre? Og hvad er det i givet fald for nogle grunde? Og det er det, jeg vil komme ind på her. Og jeg vil fokusere på især tre forskellige forklaringer, som meget vigtige. Og så måske et par andre, som mindre væsentlige, som jeg vil komme ind på til sidst. Men tre hovedforklaringer på, at vi har den her markante anderledes situation, og har haft det de sidste 28 år, i modsætning til tiden før 1982. Den første ting, som er vigtig lige at ridse op, det er, hvad har vi så haft af regeringer i perioden siden 1982? For det hænger jo meget sammen med, hvad det er for en slags borgerlige regeringer, vi har haft. Fra 1982 til 1993 havde vi i Danmark den statsminister, som har siddet længst nogensinde siden 2. verdenskrig, nemlig Poul Schlüter, som var konservativ og som stod i spidsen for en række borgerlige regeringer. Alt sammen borgerlige mindretalsregeringer, hvor han havde en masse forskellige partier med. Venstre som det næststørste parti, de konservative var jo de største, og så en række forskellige midterpartier, Kristelig Folkeparti, Centrumdemokraterne og det radikale Venstre på skift. Derefter så havde vi en periode fra 1993 til 2001, hvor vi havde socialdemokratisk ledede regeringer under Poul Nyrup Rasmussen, og som også var regeringer, der bestod af Socialdemokraterne, et stort parti, og så nogle mindre midterpartier, igen CD, Centrumdemokraterne, Kristelig Folkeparti, i dag Kristendemokraterne, og så de radikale. Igen i skiftende koalitionsregeringer med hinanden, også hele tiden som mindretalsregeringer, undtagen nogle få måneder fra 1993 til 94, hvor de havde flertal. Og så fra 2001 har vi jo haft VKO-flertallet med Venstre og Konservative i mindretalsregeringen, men støttet af Dansk Folkeparti. Og det har været situationen lige siden novembervalget i 2001. Og hvad er så forklaringerne på, at vi har haft de her skift? Jo, en af forklaringerne på, at vi fik Schlüters regeringer i 1982, det var jo, at på det tidspunkt, der gik Anker Jørgensen, som var socialdemokratisk statsminister, af, uden at udskrive valg. Det var den direkte anledning, kan man sige, til at vi fik en borgerlig regering på det her tidspunkt. Og han gik af, fordi økonomien var løbet løbsk. Udlandsgælden var vokset enormt meget, og der var et kæmpe underskud på handelsbalancen og betalingsbalancen. Og det, der blev hovedsagen for Schlüters regeringer, det var at rette op på det økonomiske, som de sagde i 80'erne, de borgerlige partier. Og det lykkedes jo også, at man fik overskud på betalingsbalancen, og man fik udlandsgælden bragt ned. Og det, der var grunden til, at man så blev ved med at sidde, at de her borgerlige regeringer blev ved med at sidde, det var, at de radikale, de gik over og støttede de borgerlige på det her tidspunkt, fordi de syntes, den her økonomiske genopretning var så vigtig, og det havde de ikke tillid til, at Socialdemokraterne kunne gøre det, og venstrefløjen til venstre for Socialdemokratiet, at de var villige til at gøre det her med at rette op på økonomien, fordi de hellere ville tage de sociale hensyn end hensynet til Danmarks samlede nationaløkonomiske situation. Det er sådan en hovedanledning til, at man fik den her lange periode med de borgerlige. Men hvad er det så, der dybere liggende er forklaringer på det, udover at de radikale svingede over? Jo, der er jo sådan tre meget væsentlige, sådan centrale forklaringer på det. At Socialdemokraterne dominerede før 82 i 40'erne, 50'erne, 60'erne og 70'erne, og de borgerlige efter. En af dem, det er, at man kan sige, at Socialdemokratiets projekt, nemlig velfærdsstatens opbygning, som jo primært var Socialdemokraterne, der var drivkraften i det, men også havde
støtte til projektet fra andre partier. Men Socialdemokratiets projekt med at opbygge en velfærdsstat, det var jo i høj grad et tidsbundet projekt. Det var en helt konkret situation, hvor man havde noget bestemt, man ville. Man ville sørge for at hæve velstands- og velfærdsniveauet i Danmark, og man ville opbygge en stat, hvor man kunne få noget omfordeling af goderne, så der blev mere lighed. Men da det projekt ligesom var gennemført, så var der ikke så meget andet politik tilbage i Socialdemokratiet. Hvor man kan sige, hvis man sammenligner for eksempel Venstre og de konservative, og måske især Venstre, så er det jo klart et mere ideologisk og et mindre pragmatisk parti. Venstres ideologi, liberalismen, er jo mere bundet op på en almen forestilling om, hvordan tingene hænger sammen, hvordan man generelt skal gebære sig i forhold til hinanden, princippet om frihed under ansvar osv. osv., at man skal give mest mulig frihed til den enkelte, men man må bare ikke give så meget frihed til den enkelte, at det går ud over andre menneskers frihed. Det er sådan en klar ideologi og et ideologisk præget parti. Og sådan en ideologi som den her, den kan jo omsættes til alle mulige aktuelle problemstillinger hele tiden. Den kunne gå i starten af 1900-tallet, da man havde nogle problemstillinger og slås med, for eksempel, at man skulle indføre mere mulighed for folk ude på landet til at gå i skole. Den kunne også bruges i midten af 50'erne som argument i den kolde krig, at vi skulle bekæmpe kommunismen og sørge for mest mulig individuel frihed i kampen mod kommunismen og Østblokken. Men den kan jo også bruges i dag, når man argumenterer for helt andre emner, som så er de emner, der er aktuelle i dag. For eksempel hele debatten om islamisering og radikalisering, hvor man kan sige, at her passer det jo også fint med liberal ideologi, at man står for meget fast på frihedsrettigheder, ytringsfrihed osv. osv. Det er noget, som man kan få til at passe, hvis man er liberal politiker. Hvor Socialdemokratiets projekt, som sagt, var mere tidsbundet og specifikt gik på opbygningen af velfærdsstaten. Og det lykkedes de jo rigtig, rigtig godt med. Og havde kæmpe succes, både vælgermæssigt og med hensyn til at forlade en velfærdsstat, hvor der var stor lighed. Men så var det projekt udtømt, og så havde man ikke en generel ideologi, som ligesom kunne tilpasses de nye aktuelle emner. Så det er nok en meget væsentlig del af forklaringen også på, at der er mange, der efterlyser nogle nye politiske udspil, også fra Socialdemokratiets side i dag, at deres oprindelige projekt var meget tidsbundet. Den anden ting, som er væsentlig at fokusere på, det er jo, at vi har en situation i 1982, og her vil jeg sige, her året 1982 meget centralt. Det var år, hvor vi fik det her regeringsskift fra Anker Jørgensen til Poul Schlüters regering. Vi har en situation i 1982, som jeg sagde før, hvor økonomien ser meget, meget dårlig ud, samlet set den danske økonomi i forhold til udlandet. Og derfor har vi i Danmark sådan lidt en refleksreaktion hos mange vælgere, også i dag. Ikke de helt unge vælgere, men mange midaldrende og lidt ældre vælgere med hensyn til, jamen, hvem er det, der er mest økonomisk ansvarlig? Og i situationen, som vi har i dag med økonomisk krise, men for den sags skyld også op igennem 90'erne og den første del af 2000-tallet, der er der mange danske vælgere, der i baghovedet hele tiden har haft den her forestilling om, at de økonomisk mest ansvarlige, det må være de borgerlige partier. Og den har man slet ikke på samme måde i andre lande. Socialdemokratiet har også været i krise i andre lande i Europa i de senere år, men krisen har været langt størst i det danske socialdemokrati og så lige det svenske og det tyske. Ved valget i valgene her i det 21. århundrede, der er Socialdemokraterne ved de seneste valg nået ned, og især ved det allerseneste valg i 2007, på det laveste stemmetal i procent i de sidste cirka 100 år. Hvorimod i Holland og England og Belgien, Frankrig og andre lande, der skal man kun til 15-20 år tilbage i tiden for at finde valgresultater, der ligner dem i dag. Men i Danmark, der er det altså det værste resultat i cirka 100 år. Og en af grundene til det, og til at de borgerlige ligesom har fået initiativet meget i Danmark i de senere år, det er jo altså også blandt andet, at vi har den her automatreaktion hos mange vælgere. Når det kommer tæt på valgdagen, så er der mange, der tænker, jamen er Socialdemokraterne nu ansvarlige, som man siger, i den økonomiske politik? Og det er jo det, som Socialdemokraterne har kæmpet meget for at rette op på det her ry som økonomisk uansvarlig. Da man havde Nyrup-regeringerne i 90'erne, der holdt man jo fast på, at man skulle føre en stram økonomisk politik. Men ikke desto mindre, så viser det sig, at de her historiske erfaringer, det viser alle meningsmålinger. Når man spørger folk, hvem tror I, der er mest økonomisk ansvarlig? Er det de borgerlige eller Socialdemokraterne? Jamen, så siger langt de fleste, at det er de borgerlige partier. Og det er simpelthen fordi, i 70'erne, der var der socialdemokratiske regeringer i mange vesteuropæiske lande, men det var ikke ret mange lande, hvor økonomien var kørt så meget af sporet, eller hvordan man nu vil formulere det, som det var i Danmark under Anker Jørgensens regeringer. Så det betyder rigtig, rigtig meget i forhold til især mange midaldrende og ældre vælgere, der kan huske den her periode.
Folk stemmer jo efter forskellige ting, afhængig af, hvad generationer de hører til, men det er noget, som man kan se især hos middelalderne og ældre vælgere i meningsmålingerne, at det her betyder rigtig meget. Så er der den tredje ting, som jeg vil pege på, som de tre væsentlige årsager til det her, med at de borgerlige i den grad er kommet til magten i 80'erne, 90'erne og i 2000-tallet, det er, at vi har haft en indre splittelse i Socialdemokratiet. Det er jo sådan, at man tilbage i 1992 havde det berømte formandsopgør mellem Svend Auken og Poul Nyrup Rasmussen i Socialdemokratiet, hvor man simpelthen for første gang i partiets historie havde en udfordrer, der stillede op til den siddende formand i Socialdemokratiet. Efter at det var blevet afklaret, det her formandsopgør i foråret 1992, at Poul Nyrup Rasmussen var blevet valgt til formand, og Svend Auken var blevet detroniseret af sine egne, jamen så fik man en situation, hvor Socialdemokratiet mange år fremover var splittet internt, blandt andet om udlændingepolitikken, hvor der var en højrefløj med Nyrup i spidsen, som måske gik ind for en lidt strammere udlændingepolitik, men der var også en Aukenfløj, som lå mere til venstre, som gik ind for en blødere udlænding- og integrationspolitik. Og den her interne splittelse i Socialdemokratiet har haft rigtig stor betydning. Igen, hvis man tager det der bredere europæiske perspektiv, så har man også haft splittelse i andre socialdemokratier i Europa i de senere år, blandt andet i det tyske, hvor det jo til sidst endte med, at der var nogen, der brød ud og dannede deres eget parti, det der hedder Die Linke. Men i Danmark har vi igen et af eksemplerne på, at splittelsen i Socialdemokratiet har været allerstørst, fordi man havde det her formandsopgør tilbage i 90'erne. Og det gjorde så, at da det blev moderne i Europa i slutningen af 90'erne, at alle skulle rykke ind mod midten. Alle partier prøvede at blive midtsøgende, og dermed erobre regeringsmagten, så stod Socialdemokratiet i Danmark sværere end Socialdemokratiet i mange andre steder. I England, i Storbritannien, der var det jo for eksempel Tony Blair, som kom fra Labour, det der svarer til det danske Socialdemokrati, som lykkedes med at erobre midten. I 1997 vandt Blair en jordskredssejr over de konservative i Storbritannien. Han kom netop fra det gamle Arbejderparti, men der havde man altså heller ikke haft den her samme indre splittelse, som man havde i det danske Socialdemokrati. Så derfor kunne det lykkes at gå ind og erobre midten, hvorimod i Danmark, der var der, selvom Socialdemokraterne sad ved magten i 90'erne fra 93 til 2001, uro og intern strid hele tiden under overfladen, og en gang man blussede det så op og blev til kæmpe historier, også i medierne og i offentligheden. Og det forhindrede sådan set Socialdemokratiet i at blive det parti, der havde kræfterne til at gå ind på midten og erobre midten. Og det var jo lige præcis det, Anders Fogh så, da han overtog formandsposten i Venstre i 1998, og holdt møde sammen med Claus Hjort Frederiksen og andre af Venstres chefstrateger, at nu skulle man gå ind og erobre midten. Man skulle være det parti, der lagde sig på midten og sagde, at vi vil ikke gøre op med velfærdsstaten, som måske ellers mange i Venstre havde syntes, at velfærdsstaten var blevet for stor. Nu skal vi blive midtsøgende. Vi skal lade være med at lave en typisk borgerlig, højreorienteret fordelingspolitik. Vi skal bevare efterløn og dagpenge uberørt osv. osv. Det er lige præcis det, der var strategien for blandt andet for at vinde regeringsmagten. Og det er jo så det, som kunne lade sig gøre, at man blev det store midtsøgende parti, som mange valgte at stemme på, fordi Socialdemokratiet var beskæftiget med andre ting, nemlig med at slås med hinanden indbyrdes i partiet. Og derfor så har det været forskelligt i forskellige europæiske lande, hvem der har haft succes med at gå ind og ro på midten, som netop var det, der blev det store løsning til at komme ind og få regeringsmagten i slutningen af 90'erne og begyndelsen af det 21. århundrede. Og det paradoksale i det her, den sidste forklaring, eller det paradoksale i den situation, der har med den sidste forklaring her at gøre, det er jo, at en af grundene til, at Socialdemokraterne i Danmark i den grad kom op og slås med hinanden, det var, at de pludselig fra 1982 og frem til starten af 90'erne havde været i den uvante situation, at de ikke havde regeringsmagten. Og det gjorde, at man blev meget interesseret i at komme tilbage til magten, og det blev et hovedmål i sig selv. Og eftersom de radikale jo støttede de borgerlige regeringer uafbrudt i 80'erne og eksplicit gav udtryk for, at de ikke havde tillid til Socialdemokratiets leder, Svend Auken, daværende leder siden 1987, jamen så blev det jo faktisk det, der udløste formandsopgøret og dermed den indre splid i Socialdemokratiet. Så det var sådan set paradoksalt nok jagten på magten, kan man sige, der gjorde, at partiet så ikke fik del i magten fremover efter formandsopgøret i 92. Fordi konsekvensen blev en dybgående splittelse, som blev ved med at være der, og som man måske ikke havde forestillet sig, ville blive ved med at være så stor. Når det så er sagt, de her tre hovedforklaringer, så er der jo forskellige andre forklaringer på, at vi har den her situation, at vi har haft pludselig
75% af tiden borgerlige regeringer siden 1982, hvor det tidligere var 25% af tiden rundt regnet. Men det her er nok nogle af de tre væsentligste. Men derudover kommer der selvfølgelig sådan noget med personspørgsmål, hvem de forskellige partier har haft som ledere, og hvordan de har placeret sig taktisk og strategisk i forhold til hinanden. Det er selvfølgelig en væsentlig del af forklaringen også. Og så har man jo også haft forskellige økonomiske situationer, man har arbejdet under. Hvis også man skal anføre det som en forklaring, så må man sige, at her har vi jo en situation, hvor det i 40'erne, 50'erne og 60'erne, frem til den økonomiske krise satte ind i 1973, gik rigtig, rigtig godt med økonomien. Og det passede ligesom bedre til den socialdemokratiske politik og tankegang, fordi den her idé med at udbygge velfærdsstaten og udbygge den mere og mere og mere, den passede jo super godt med, at det gik godt økonomisk. Det kunne lade sig gøre at gennemføre den socialdemokratiske politik, så længe man havde økonomisk vækst og velstand, og alting bare gik godt. Og der er jo ikke noget at sige til, at folk synes, at det var rigtig dejligt, og så stemte man på det parti, der stod for at udløse, eller at omsætte, kan man sige, den her økonomiske vækst, rettere sagt, til mere og mere velfærd, både økonomisk, fordelingspolitisk, men også i alle mulige andre sammenhæng. Man udbyggede jo velfærdsstaten meget kraftigt i 1960'erne med nye universiteter, nye gymnasier, nye skoler, nye biblioteker, nye kulturinstitutioner. Og det gik fint alt sammen, men så kom den økonomiske krise. Og der var det så, at man efterhånden i løbet af 70'erne hos mange vælgere fik den opfattelse, jamen det kan være, at i den her situation, der er det nogle andre, vi hellere vil stemme på. Siden har vi jo haft en op- og nedgangsperiode skiftevis i økonomien, og der er ingen tvivl om, at man har i mange lande set, også under den nuværende økonomiske krise, at mange vælgere har søgt tilbage til Socialdemokratiet. Det er også i et eller andet omfang måske sket i Danmark. Det er svært at sige nu præcis, hvordan meningsmålingerne vil udvikle sig frem til næste valg, men jo ikke i nær så stort omfang, som man måske kunne forvente i forhold til, at nu har vi en vanskelig økonomisk situation, som i 70'erne, hvor man kunne sige, at der kunne man virkelig se, at vælgerne søgte tilbage til Socialdemokratiet, fordi man så ønskede, at de måske skulle stå for den sociale sikkerhed. Og det hænger måske netop sammen med, at i 70'erne i Danmark, i modsætning til de andre lande, som jeg var inde på i starten, jamen der kørte økonomien mere eller mindre af sporet i forhold til den samlede danske økonomi, fordi man prioriterede det her med velfærdssamfundet, i stedet for at man skulle passe på, hvordan det gik med handelsbalancen, betalingsbalancen og udlandsgælden. Så der er mange forskellige ting, der spiller sammen. Og til sidst, ganske kort med hensyn til personspørgsmål, så kan man jo sige, at noget af det selvfølgelig også har været de borgerlige regeringers styrke indtil i foråret 2009. Det har selvfølgelig været, at vi har haft Anders Fogh Rasmussen i spidsen for Venstre, som i den grad har været en kontrolleret strateg, og også haft et væld af politiske idéer, som så har appelleret til mange mennesker. Og det, der helt klart vil blive afgørende for, hvem der vinder det næste valg, der er ingen tvivl om, at det vil være to ting. Det er dels om dem, man har til at stå i spidsen, for de forskellige partier har karisma og har strategiske evner. Og den anden ting, som vil være helt afgørende, det er, om de forskellige politiske partier vil kunne præsentere nogle nye politiske projekter. Om man vil få nogle nye markante borgerlige politiske udspil fra de borgerlige partier, eller man ikke vil få det, om Socialdemokraterne vil kunne forny deres projekt i relation til traditionen for at dyrke velfærdsstaten og den retfærdige fordelingspolitik, den socialt retfærdige fordelingspolitik. Så der vil være to ting, der er afgørende. Det er personerne, hvem sidder i spidsen, og så er det politikken. Og ingen af tingene er i sig selv nok til at vinde en valgsejr. Det viser alle erfaringer fra europæiske lande, at det ikke er nok, at man stiller sig i spidsen og siger for et parti, jeg er en helt vildt god leder. Vi har et rigtig godt dansk eksempel på det. Bare tænk på Ny Alliance, hvor vi havde helt klart en karismatisk leder, men overhovedet ingen politik. Og der kan man sige, at her har vi ærkeeksemplet på, at der skal begge ting til, og at det, der vil blive afgørende fremover, det er, hvem klarer bedst de to udfordringer med at have karismatiske ledere, fordi personen betyder mere og mere i forhold til tidligere, men også samtidig at have en politik, for vælgerne er jo ikke dummere, end at de godt kan se, at man skal også have en politik, før at der er nogen pointe i at stemme på et parti.